Hey far, det her det er vejen vi bor på. Og så bor Kåre lige 3 blokke nede den vej. Cirka et halvt minut. Og vores opgang der. Og vores lejlighed ligger der. Den der er mit værelse derinde bagved, og så går den vej. Så det her er vores dørtelefon. Og vi ligger i vores vej. Jeg trykker bare. Fordi der er ikke nogen hjemme. Så far, så er vi på vej roadtrip igen mod København, vores nye lejlighed, og Jan han kører så dejligt. Vi har trailer med. Jan har allerede derinde en gang, og nu er det første gang, ikke første gang jeg skal hjælpe, men det er i hvert fald første gang jeg går ind med tingene. Jeg skulle lige over hente Søren, og så hjælper han med at sidde nede ved bilen, til at så vi kan få tingene op. It's all so exciting! Exciting! Hej far! Jeg glæder os rigtig meget. Det er godt. Kan man se traileren ud af vinduet? Så jeg drejer den fast. Du får lige lov til at se traileren, kan du sige. Er du klar? Ja. Der kan du se det. Men der er, den er i hvert fald helt op til at lave noget for. Vi har 2 senge. Åh, nu er det helt mørkt. Nu er det helt mørkt. Se på din venstre til. Nå. Vi har i hvert fald 2 senge, et bord, 2 bord, og en hel masse andet lort. Og stolen også. Så vi skal op og sætte op i det. Og så meget nu kun en gang til, så burde det i hvert fald være nok. Ja. Yes. Men det var bare lige for at holde op til så. Vi ses. Vi ses. Hey far, det er Jan. Hvad hedder det? Så nu har vi boet her i... Eller jeg har boet her, Simon har sovet en gang. Jeg har boet her i 3 dage, og vil du se, hvor meget vi nåede? Ja, det er fint, hva'? Nej, det råder stadig over det hele. Vi har ikke haft tv i mange timer inde i lejligheden endnu. Men jeg er så småt begyndt at få det plads. Så det skal nok blive bedre. Køkkenet hjælper også på det. Tro eller ej, det her det er bedre. Så får vi forhåbentlig internet i morgen. Og jeg har lige købt cykel. Jeg er blevet snydt. Men ellers så ja. Hey.